I dag, der skal vi snakke om taler. Som I kan se, har vi en dagsorden her for undervisningen. Først skal vi sammen snakke om, hvad er en tale, hvad er det en tale går ud på, og hvad er talens formål. Bagefter, så skal vi sammen lave en brainstorm om, hvad I kommer til at tænke på, når I hører ordet tale. Vi skal have koblet nogle ord til, som udgør en tale. Bagefter, så skal vi snakke om nogle begreber, som er vigtige i forhold til en tale. Og bagefter, der skal I indgå i individuelt samarbejde, hvor I selv skriver jeres egen tale i første omgang. Bagefter, så skal I indgå i gruppearbejde, hvor I selv vælger en tale. Det kan være fokus på ytringsfrihed, eller fokus på demokrati, eller hvad du måtte falde jer ind. Og den laver I så i grupper. Fint. Se. Hvad er en tale? Vi kan starte med at lave en brainstorm her. Eller en god tale. Eller vi kan først snakke om, hvad en tale er. Ja, hvad siger du? Så du mener, at en tale er et værktøj på, hvorpå man kan, formidle et bestemt budskab og overbevise, at det er den rigtige, eller hvad? Ja, hvordan gør vi egentlig det så? Det gør vi på den måde her. En tale, den består af retoriske virkemidler. Blandt andet. De retoriske virkemidler, de består af patos, lyder røret. Patos, logos og ethos. Patos, der gør man brug af følelser for at kunne ramme sin modtager under en tale. Det kan for eksempel være, hvis jeg nu siger, at vi skal være bedre til at passe på vores verden, fordi hvis vi ikke gør det, så vil der komme naturkatastrofer, og det spiller så på vores angst, vores frygt. Jamen, hvis vi ikke gør det, så vil det ske også noget, så kommer vi i fare og kan miste livet. Når man snakker om logos, der henviser man til fornuften heroppe. For eksempel, hvis man siger, et hvert klogt menneske vil da mene, at man ikke skal køre bil, når man er fuld. Her henviser man til fornuften på den måde, at man først siger, at hvis du er fuld, så kan du ikke køre bil. Og hvis du alligevel gør det, så kommer du højst sandsynligt til skade, og så dør du. Hvis man så snakker om ethos, så henviser man til fakta. Og det er jo så for eksempel, at hvis jeg nu siger i en tale, at en undersøgelse inden for Sundhedsministeriet viser, at vi i Danmark faktisk spiser mere usundt, så kan jeg være troværdig på den måde, at jeg kan bakke et fakta op på baggrund af undersøgelser, som viser det her, som gør mig troværdig. At det ikke bare er tørre tal, jeg hiver op fra lommen. Hvad har vi mere? Okay, hvor lang tid tager det?